Peter, vi er jo godt enige om, at julen hedder hjerternes fest, men altså, det, der er jo noget med, det også er de velfungerende familiers fest, ikke? Og hvis man ikke lige er en velfungerende familie, så kan det godt være, så kan det jo godt være en ret svær ting at komme igennem julen, ikke? Helt sikkert. Men der er også noget religiøst ved julen, og der ved jeg, at du sådan har et eller andet med det der religiøse og jul og... Helt sikkert. Altså, jeg er ikke et religiøst menneske. Altså, jeg tror ikke. Men jeg har en masse religiøse følelser. Jeg har en masse følelser af samhørighed og noget, der er større end livet selv og sammenhold og næste. Ja, forhåbentlig har jeg også den følelse. Men som jo meget nemt kan forveksles med at være noget andet. Men en af de store sådan, oplevelser, jeg har omkring det, hvor det bliver meget tydeligt, det er juleaften. Ja. Juleaften har skæbnen vildt sådan, at den holder jeg stort set altid alene sammen med min kæreste. Ja. Og for nogle år siden, så fandt vi på at gå tur juleaften. Som jo var jødisk. Altså, du har været jødisk gift, kan man ja, sige. Ja, jeg var jødisk gift i 20 år, og, det, og der holder man jo ikke jul på den måde, vi kender det. Så der, skal man sige, trænede jeg ikke jul. Ja. Nu har jeg så en anden meget sød kone, og vi går tur i juleaften. Ja. Vi går simpelthen tur i det gode gamle København ved syvtiden, hvor alle sidder derhjemme. Og der går du altså tur i en by, hvor julefreden er indtruffet. Der er fuldstændig stille, der er ingen biler, der er ingen taxaer, der er en enkelt bus. Der er gadelygter, der er regn, hvis det er sådan her. Og så er der alle de tusindvis af vinduer, som er lyst op, og hvor folk sidder omkring bordet og spiser alt deres endeløse mængder af fed mad, og de bliver tykke og runde og røde kinderne af portvin og alt det der. Og morfar bliver fuld. Og morfar bliver fuld og sidder og nikker. Det er allerede der 7:15. Ikke? Rigtig, rigtig fint. Og synes jeg, et godt billede på, hvad Danmark også er. Ja. Og hvad jeg også er. Fordi det er faktisk en stor fornøjelse at gå rundt og se på det der univers. Så du går ikke rundt som den lille pige med svovlstikkerne? Nej, jeg går ikke rundt og er ked af det eller bitter, men du har da fuldstændig ret. Det er lige velbjerget, jeg kigger ind på. Jeg havde en lidt anden oplevelse med det, fordi vi var for nogle år siden, var vi til, altså en del år siden, der, hvor man havde det, der var vi til juleaften på Hovedbanegården. Der havde man sådan en restaurant, der holdt åbent, og der spiste du så i hold, og vi var på holdet klokken 6. Og der mødes du altså så med nogle, skal man sige, mennesker, der ikke lige har en familiemiddag til højre benet, eller en vennegruppe, men er overladt enten til sig selv, eller det, den gamle mor med den voksne søn, der aldrig rigtig har fundet julefreden, eller hvad det er. Eller så sidder du sammen med dem, og så spiser du en julemiddag, og det er faktisk rigtig, rigtig hyggeligt. Og der kan godt komme en nisse ind og lige melde sin ankomst og skabe en glæde og en varme. Og det var faktisk rigtig, rigtig hyggeligt. Og det er lidt det samme, der også sker i den blå eller den grå hal. Ja, jeg har også altid elsket Christiania for, at det er rent faktisk rigtig, rigtig hyggeligt. Ja. Og rammer igen det, jeg kunne kalde en slags religiøs følelse, uden at være religiøs. Ja. Altså, som er en slags julefred. Og jeg synes, det er super, super sejt. Så du skal også ud og gå i år? Skal jeg? Jeg skal ud og gå. Det synes jeg er en god anbefaling, og tak fordi du kom, og du skal have min bog. Vel så. Så kan du forhåbentlig læse den selv, eller få en julegave. Den beholder jeg selv. Nej, det ved jeg ikke. Tak.